Fine pasning af Silkeborg-spillerne imellem her. Det er Callum McCarr, der lægger den til rette for Thordarson, og ved du hvad, det er... Ja, det var en god åbning. Der er god bevægelighed. Løbet her bliver så lagt tilbage. Og hvis han havde været lidt køligere, så havde han ikke sparket mål, så havde han set løbet for Oliver Sonne. Så havde han bare dæmpet den over bagved. Adamsen. Ja, Silkeborg-spillerne. Det er et kanonspark, som praller af på Brøndbys overligger. Flimmerne af Silkeborg. Og der slap de altså. Her kommer returbolden. First timer. Au, for et spark, Martin. Ja, det må man sige. Havde den gået ind, så havde det været... Efterfølgende fin bold her. Sonne op på Tony Adamsen, der spiller den stærkt videre til Anders Klynge, men han mister et skridt. Og så er det Omoyoanfo, der vælger at sparke selv. Det ved jeg ikke, om var den rigtige løsning. Ud til venstre og højre og midt for. Ja. Prøv at se her. Så den skulle han måske have. Godt bundet tilbage, Mathias Greve. Jeg synes, han har haft nogle interessante bolderobringer her. Det OH over for Rødin. Greve kommer også med i feltet, og ved du hvad? Det er faktisk en afslutning, som er... Afslutning igen fra Omoyoanfo. Ja, den er tæt på. Den skal lige have lidt mere. Nej, der er nogle enkelte gange, men det er selvfølgelig også en risiko. De spiller med... Der er ikke offside her. OH har Wallis med. Rødin ligger umiddelbart alene med de to. OH, Omoyoanfo scorer for 9. gang. 1-0 til Brøndby. Det er iskoldt af nordmanden. Det må vi bare sige her. Det er rigtig, rigtig godt sat ind. Og det er jo en hurtig beslutning, og han fikserer sådan Nikolaj Larsen en smule. Ja, og kan næsten helt sikkert ikke være tilfreds med forsvarslinjen her. Det hænger slet ikke sammen. Og her kan du godt lede efter aflevering ind mod Wallis, ind mod Vas. Han kigger også ind mod midten, og så ligger han den op i det korte hjørne. Og jeg vil sige, uden chance for Nikolaj Larsen, ikke godt sparket ind. 9. sæsonscoring af norske Omoyoanfo. Og det kan da godt vise sig at være til næste spilstop. Derinde er det godt kommet op af Pelle Madsen, men også en kanonreaktion af... Og så Pence igen. Står det rigtige sted. De her hjørnespark, de er så farlige, for det handler bare om lige at få den snittet videre. Wallis, der rammer den, eller er det Silkeborg-spilleren? Det er vist dem begge to. Ja, det er angrebsløsende. Musonda, der skal ind på venstre side af forsvaret her, hvor der bliver spillet en fin bold igennem. Alexander Lind. Adamsen er ved at jobbe på hinanden, og så er der alligevel en udligning fra Oliver Sonne. Noget, der minder om en saksesparks afslutning. Det er sådan lidt tilfældigt, og bolden hopper og springer derinde, uden at Brøndby får clearet den, men det er en... Det var gået tabt. Fordi Alexander Lind. Og hvem er det, der er i? Det er Clement Bischoff, der bliver ramt af afslutningen, så det snyder Pence. Efterfølgende får den lige på siden af hovedet. Men hurtigt tænkt af Oliver Sonne. Ja, der er det selvfølgelig også det helt, der skal med.